Superpatch er den mest avancerede bærbare teknologi på markedet, med over 15 års forskning og udvikling bag sig. Superpatches er 100% fri for medicin, ikke-invasive og videnskabeligt dokumenteret. Vores hud absorberer og transmitterer information fra mange forskellige former for stimulering. Hver fysisk, følelsesmæssig og psykologisk funktion har en tilsvarende neural kode eller besked i vores hjerne, som styrer og regulerer den. På grund af faktorer som skade, stress, genetik osv. kan disse neurale koder blive forstyrret, hvilket fører til dårlig sundhed, velvære og præstation. Hos Superpatch har vi afkodet disse neurale beskeder, som styrer den neurale kontrol af fysiske, følelsesmæssige og psykologiske funktioner. Hver eneste Superpatch har et unikt mønster af forhøjninger, der minder om en QR-kode. Når disse forhøjninger kommer i kontakt med vores hud, sender receptorerne i og omkring huden en besked til vores hjerne, som derefter afkoder den. Dette indviklede mønster af forhøjninger kaldes vibrotaktil teknologi, eller VTT for kort. Når patchen stimulerer hudens receptorer, genererer og sender den et meget komplekst signal til vores hjerne for at korrigere de specifikke neurale koder, der kan være forstyrret. Effekterne er næsten øjeblikkelige, så du fokuserer mindre på at overvinde udfordringer med velvære og livskvalitet, og mere på at leve et gladere og sundere liv. Uanset om det handler om at forbedre din søvn, øge din sportspræstation eller opnå andre livsforbedrende fordele, så har Superpatch dig dækket ind. Prøv Superpatch i dag og start din rejse mod bedre sundhed og velvære.